Hej, jeg hedder Charles Thomassen, og jeg er formand for Boligforeningen AB. Jeg vil gerne invitere dig til efterårskonference om samarbejde den sidste weekend i oktober på Kommod i Snekkersten. På efterårskonferencen der vil vi få nogle eksterne oplæg. Vi vil gå ud og arbejde lidt i nogle workshops, og så vil du komme til at møde en masse andre afdelingsbestyrelsesmedlemmer fra en masse andre afdelinger i Boligforeningen AB. Så jeg synes, du skal tage og melde dig til, og jeg håber rigtig meget, at vi ses. Hej.